Hej. I den her lille video, der får du en kort introduktion til, hvordan din e-bog og din eksamen fungerer hos PeopleCert. Når du tilmelder dig kurset i Prins 2, så får du automatisk en voucher med adgang til din e-bog og til din eksamen hos PeopleCert. En voucher, det er sådan en slags billet til din e-bog og til din eksamen. Eksamen den foregår online hos vores eksamensudbyder PeopleCert. Din voucher den giver dig mulighed for at oprette en profil hos PeopleCert, og derefter så kan du få adgang til din e-bog og booke den eksamenstid, der passer lige præcis dig. Når du opretter dig hos PeopleCert, så skal du angive dit modersmål. Og er dit modersmål et andet end det sprog, som du tager eksamen på, så kan du bevilges lidt mere tid til eksamen. Det foregår alt sammen automatisk. Husk at oprette dig hos PeopleCert med det navn, der angives på den billedlegitimation, du vil anvende til eksamen. Billedlegitimationen den skal være fysisk. Kørekort-appen den kan ikke anvendes. Hvis du for eksempel er ordblind, så kan du også søge om ekstra tid til eksamen. Det foregår gennem Mathie Vestergaards administration. Din e-bog den får du på det sprog, som du er oprettet til eksamen på. Du finder e-bogen på din profil hos PeopleCert under fanen My E-books. Du kan læse din bog både online og offline, og du kan overstrege og lave noter i bogen. Inden eksamen så skal du sikre dig, at din computer den lever op til kravene for at afvikle eksamen. Et webcam og en rigtig god internetforbindelse er et must for den her afvikling. Du har også brug for at downloade applikationen ExamShield, som er den applikation, eksamen vil foregå igen. Du kan downloade ExamShield, når du har registreret dig til eksamen, direkte hos PeopleCert eller i Microsoft Store. Skal du til en foundation-eksamen, så er ingen hjælpemidler tilladt til eksamen. En online eksamensvagt vil sikre sig, at alle regler er overholdt, inden eksamen påbegyndes. Skal du derimod tage en practitioner eller agile practitioner-eksamen, så må du bruge en e-bog til eksamen, eller en fysisk trykt bog, men ikke andre hjælpemidler. Derfor er det vigtigt, at du er rigtig godt hjemme i din bog. Løsenoter er nemlig ikke tilladt. Du benytter din e-bog til din practitioner eller agile practitioner eksamen direkte gennem eksamensinterfacet i ExamShield. Skal du også på et klassekursus, så medbring din e-bog på kursusdagene, for indimellem så skal den bruges. Rigtig god fornøjelse med kurset, og held og lykke med din eksamen.